Nu rejser alle de resterende tilskuere sig op for at hylde Viborg, der har været en meget hård nød at knække for de andre hold i Superligaen i denne sæson. Men til gengæld, Nikolaj Poulsen, Mølgaard, der er gode folk derinde. Mortensen forlænger, Haugen forvent og bliver pillet af Lund. Den lille nordmand får suget bolden til sig. For Viborg slår sig fri og sparker den forbi. Ja, ja, det er fra ende til ende lige nu. Emil Madsen leger lidt med Andersson og sender ham fint i dybden. Andersson bliver pillet af Lund. Fra klokken 17. Godt taget ved Haugen. Haugen ind mod Mortensen. To gange. Mortensen. 1-0 AGF. Kaptajn. Topscorer og troværdig foran mål. Patrick Mortensen er på pletten igen. Og de vige får gang i festen efter 40 minutter. Patrick Mortensen. Godt løb omkring forreste stolpe. Så går lige dybt i bolden og sparker stille og roligt ind. Flot mål AGF. Med det indadskruede frispark. God højde. Den går hele vejen og ender i kassen. Nej, det burde den. Bürki kan nærmest have mulighed for let at lægge bolden af. Hele tiden i haserne på Viborg-spillerne. Fantastisk godt gået. Jøn Øjkron! Forlignet for Viborg! En stor fyr med et stort og vigtigt mål. Ned mod de jublende Viborg-fans. Runks balancerer tingene i Domkirkebyen. Stimen anden er den. 1 mod 2. Sætter han alle sammen over på kanten. Fremragende indlæg. Godt hættet ind af Georg Roth. Her ser vi, hvad sjov i. Han to mand omkring sig. Delberto går ikke hårdt nok til ham. Thomas Christensen ved godt, at han har gul kort. Han skal ikke gå for hårdt til ham. Og kan ikke tage ham på farten. Her sjov i siger bare farvel. Måske for, jeg synes, det er for passivt af Thomas Christensen. Det kan godt være, han har gul kort, men han skal tættere ind på kroppen. Han skal ikke give ham den plads. Fredberg tilfreds. Hårdt. Her kommer Jadon Hårdt igen. Godt blokeret af Bisek. Gej. Ind mod Hårdt med et nyt hovedstød. Nærgående. Farligt. Og nu skal AGF. Lille mur op for at forstyrre udsynet. Og Jesper Hansen. Nils Mortimer drejer den afsted. Og Hansen er nødsaget til at vippe den væk. Han er med til at skabe en sidste AGF-mulighed måske. Dalberto. Sanetel smider den væk. Og comeback-kongerne fra Viborg kan registrere endnu et point, der gør, de hænger fast i toppen, imens Uwe Røsler kan få smilende ned i omklædningsrummet for godt nok.